Velkommen til markettimer.dk. Det er i dag den 14/12. Der er 10 dage til jul, og vi begynder at nærme os det her lidt mærkelige handelstidspunkt tidspunkt på året, nemlig hvor likviditeten begynder at blive lidt lav. Der går lidt julestue i det hele. Der begynder også at skulle tænke skat og og så videre og så videre. Øh, og noget som der har været snakket om øh, en del over har været et julerally, og det har så næsten været forventet, at, at tiden nu her blev sådan en, en periode med, med stigende aktier. Det kan man ikke just sige, det har været i år. Der har været sådan noget øh, omvendt julerally. Og det pussige med det her julerally er, at i gamle dage, hvis jeg må sige det sådan, vi er ved at være måske en 8-10 år tilbage i, i børshistorien, der var det sådan, at man ofte snakkede om januarrally. At januar generelt var en rigtig god måned, det var noget med, at der var blevet taget en masse, øh, det var noget på grund af skatteregler osv., osv., der var en masse, både pensionsselskaber osv., der solgte ud hen mod slutningen af året, og så købte de op igen i januar. Og øh, det gav sig som regel udtryk i, at januar var sådan en rigtig god måned. Men så skete der det, at det begyndte at rygtes, så folk fik det at se og, og, og kunne se, det, det var egentlig rigtigt, det havde foregået de sidste mange år. Og så begyndte folk at købe op tidligere og tidligere, og det betød så, at i stedet for et januar -rally, så er det ligesom om, det har flyttet sig lidt, øh, fordi folk er, er begyndt at købe op i forventning om januar øh, og så har der ligesom været sådan en forventning om, nu skal det så være i december, det her, det skete. Og det viser bare, at der er ikke rigtig noget i finansmarkedet, der er statisk. Der er ikke noget, der virker altid, øh, og, og lige præcis det her med december- og julerallyet har i hvert fald ikke været specielt interessant i år. Det har selvfølgelig også været fordi, at der har været alt det her øh, olieræs. Der har været hele det her med, at olien den er faldet fra 105, 10, 15 dollars, og så ned i lige omkring 60 dollars. Så det er cirka en halvering. Og øh, det har vi jo så blandt andet kunne se på en del olieaktier, at øh, de virkelig har svedt under det her. Øh, og der har været mange, der har spurgt mig, mange, der har skrevet og, og sagt, at det her med de lave oliepriser, sådan, hvad betyder det egentlig? Og hvis jeg skal være helt ærlig, så ved jeg det ikke. Men jeg kan have en formodning. Jeg kan have en formodning om, at den lave olie vil være med til på lidt længere sigt at sætte noget spark i verdensøkonomien. Det bliver pludselig billigere at transportere. Der er en masse ting, der bliver billigere at få fremstillet osv. videre. Men der er også rigtig mange, der har bundet deres omkostninger til olie op på nogle lange kontrakter, der gør, at de i hvert fald ikke får så hurtigt en gevinst og at olien den skal blive nede temmelig længe, før der sådan for alvor begynder at være noget gevinst i det for, for de her firmaer. Så det er ikke nødvendigvis noget, vi får at se lige nu. Og så er spørgsmålet så, hvorfor i alverden falder aktiemarkedet så, når olien falder? Og det er der ikke nogen entydig forklaring på, fordi øh, mig bekendt er der ikke, øh, der er ikke noget, sådan når, når, man, når man tager og holder markederne op på olieprisen, øh, er der ikke noget, der hænger så godt sammen, at, at man kan se, at at det er 100% klart, øh, at markedet og olie de svinger samtidig. Det vil sige, at de korrelerer rigtig, rigtig dårligt, som man siger. Men jeg har en formodning om, hvorfor markederne de falder i hvert fald lige en periode nu her, mens olien falder. Og det er på grund af usikkerhed. For hvis der er noget, markederne ikke kan lide, så er det usikkerhed. Øhm, og, og derfor så kan man sige, vi vil helst have, eller markederne vil helst have, at øh, der er trygge politiske forhold. Vi vil gerne have, at der ikke er udsigt til krig. Vi vil gerne have, at magtforholdene i verden er nogenlunde forudsigelige. Og hvis der er noget, som olie er, så er det en magtfaktor. Eller har i hvert fald været. Og øh, det er sådan en, en commodity, som, som der virkelig er bundet noget magt op på, og der er heller ingen tvivl om, når man kigger på, hvor USA er gået i krig rundt omkring i verden, så har det også haft noget med olie at gøre. Mange af USA's venner i Mellemøsten er absolut kun USA's venner, fordi de har haft masser af denne her dyre, sorte, tykflydende substans. Øhm, og, og USA er i bund og grund ikke specielt interesseret, som jeg vurderer det, i ret mange af de lande i Mellemøsten, men er interesseret i dem, fordi der er olie. Så nu begynder magtforholdene at skifte. Det er skif gas, det er alternative energikilder osv. Og, og, øh, og, og nu er oliepriserne så faldet, og de er blevet cirka halveret. Og det betyder, at der er rigtig mange i finanskrise, der sidder og klør sig lidt i håret og tænker, hvad pokker skal vi så forholde os til? Hvad er det sikre? Hvad er det, det stabile? Og det kan de ikke lige gennemskue lige nu. Og så er der mange, der vælger at sælge ud, især nu her. Øh, hvor bullmarkedet er ved at have løbet en del år og er, er ved at være rigtig gammelt, <coughs> så begynder folk at lede efter undskyldninger for at begynde at tage gevinsten og ligesom sige, okay, det er det, vi ser, om der lige skal et lidt større hug af inden at vi så skal videre op igen. Det er min bedste vurdering af, hvad, der, hvad det er, der sker. Øh, det er, at, at folk begynder at af ren nervøsitet, øh, og, og for at være på den sikre side, begynder de at tage gevinsterne tage hjem efter de seneste års meget, meget flotte bullmarkedsopture. Men igen, det er kun et bud. Det kan være, at der er nogle helt underliggende dagsordner, som jeg overhovedet ikke kan gennemskue. Men øh, lad os komme til de markeder, som vi rent faktisk kan kigge på. Og her der har vi det danske marked, vi har C20 cap. Og øh, jamen, der er jo ikke ret mange af jer, der har været eksponeret i markedet, som er i tvivl om, at det her det er den seneste uge. Vi har taget os en ordentlig ryg af på en 4-5%. 4-5% er jo egentlig ikke, fordi det er specielt meget. Det er, det er jo ikke, det er, hvad vi kan forvente, der ofte kommer på, på markedet. Men grunden til, at det måske sådan gør lidt mere ondt lige nu, det er, at, at der, der har været så meget uro. Og jeg har sagt sådan de seneste måneder, at når vi nærmer os den her, sådan en potentiel topformation, det er ikke fordi, det nødvendigvis er en topformation i markedet, men noget, som vi kunne have mistanke om, der var en topformation så vil der komme ganske volatile markeder, det er sådan meget symptomatisk for de her toppe og jeg sagde, jeg har også sagt i flere videoer, at at 5-10-15% ryk op og ned vil sagtens kunne forekomme i den her periode og det er præcis hvad der er sket her siden starten af juni, der har vi altså haft nogle ordentlige nedture og det der vil have sket lige nu, hvis vi kigger sådan på vores lange DMI Stochastics her på U-charts, det er altså at vi er vendt nedad og øh, det, det kan jo godt tage et stykke tid, vi kan se den sidste nedture her den to, en to, tre uger. det vil sige, at der kan i hvert fald sagtens være tre uger tilbage i det, vi ser her. Vi har, da, da vi bundet her, eller da vi toppede her, undskyld, jamen der tog nedturen 6-8 uger, men det var så også, fordi vi blev kørende hernede i et stykke tid. Så der er ingen, der ved, om det her det var, det var det for den her tid, eller for, for den her uge, hvor vi lige skulle af og så skal vi videre opad. Eller om vi reelt skal til at have en 3, 5, 7, 9 uger hvor vi skal ned, måske at teste den, der er bunden hernede omkring 700. Hvem ved, det kan være, at det er sådan en, en, lige, en lille øh, negativ øh, julegave, der ligger og venter til os i markedet. Men lad os prøve at kigge lidt på, om der er noget, der kan indikere, hvad vej vi skal. Vi har jo vores FH-indeks. Og FH-indeks er jo den her, hvor vi prøver at time nogle kvartalsbølger. Vi at se, hvordan øh, det, det danske marked, de store danske aktier, de arter sig i forhold til deres eget 50-dags glidende gennemsnit. Og der har vi altså lige præcis ramt en top i sidste uge. Jeg var ved i sidste uge at sige, at nu begyndte vi at nærme os noget, hvor jeg havde mis-tanker om, at vi skulle se af. Jeg havde kun lige en enkelt aktie i porteføljen sidste uge. Det var Vestas, altså den havde skilt mig af med her i løbet af ugen, som nogle af jer har kunne følge med i på Facebook. og det der så er interessant nu, hvis det her det er toppen, fordi det passer meget godt med, at det er en top, der er, jeg kan ikke engang huske hvor mange, 11-12 uger mellem de her to toppe, så det passer meget godt i forhold til teorien. Det der så bliver interessant nu, det er hvor lang tid siden det vi har haft sidste bund, og den havde vi altså den 17. i 10. Og hvis vi går ud fra det bunden, så kan vi begynde at vurdere lidt, hvor længe går der så. Hvor meget nedtur kan vi ligesom vente os, inden at vi får den næste top, eller undskyld, den næste bund, så vi skal til at opad igen. Og indtil videre er vi altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 uger henne siden sidste bund. Teoretisk set skulle det jo så give os 5 uger Cirka plus minus et par stykker, men i hvert fald fem uger, hvor vi skal bevæge os nedad. Måske lidt i nogle hak, men i hvert fald nedad. Det passer jo egentlig meget godt med det, vi så, at der godt kunne være tilbage i, i den her korrektion. Det er ikke til at sige, hvor, hvor langt den kommer ned. Det kan sagtens være, at det bliver sådan en, en kanal, vi kommer til at køre i her i, i et stykke tid. Den kan vare nogle få måneder, den kan nogle gange vare et år. Hvor man bare ligger og nærmest kommer ingen vegne, og hvor folk ligger og taber nærmest hele deres portefølje, fordi de når lige at købe op på toppen taber på nedturen, skynder sig og sælger ud, så stiger det hele, og de tænker, åh oh, nej, så må jeg hellere få købt igen, nu skal det hele til at opad, og så falder det hele igen. Og jeg har været inde på før, at jeg har set folk, der har tabt både 40, 50, og 60 procent af deres portefølje, i et marked, der bevæger sig ingen steder hen, men med nogle ryg på en 5, 10, 15 procent af gangen. Så det skal så altså passe rigtig, rigtig meget på derude. Til dem af der har været med i et par år, og sådan har været med i den her lange, lange optur, I har altså det her til gode det her meget lange sidevært scenarie, hvor man kan ligge og blive det, man kalder sort, altså en, en sort, det er sådan en løvsav. Så I skal forestille jer sådan nogle, nogle, øh, en, en sav, der kører heroppe på, på, på toppen af markedet, og den kan altså, så kan man blive whipsort fuldstændig falit, øh, hvis man ligger og køber alle de forkerte steder og sælger alle de forkerte steder i den her. Så det skal I så altså passe rigtig meget på, fordi man kan sige, at det hele er steget usædvanligt længe, og så bliver folk grådige, og nogle af jer er først kommet med lige nu her for nylig, fordi nu er I begyndt at se venner og naboer og arbejdskolleger, de bare har været med på en fantastisk optur, og I hører historier om Vestas og Pandora, og vi 10 doblet og 15 doblet, og nu mener I, det er ved at være jeres tur. Og det er fair nok. Og så kommer I ind lige præcis i det her, og der kan man tabe Ufattelig mange penge i sådan en her. Øh, derfor er jeg 100% i kontant nu, for jeg vil godt lige se, hvor det her det bevæger sig hen af. Men bare lige for at sige, at vores FH-indeks understøtter faktisk meget godt det her, at vi i hvert fald godt som minimum kunne bevæge os ned mod den bund her, og hvem ved, hvad så der venter, der ligger nogle forskellige støtteniveauer hernede af. Vores hosindeks det lange her, der fortæller, hvor mange af aktierne, der kan holde sig over det 120-dages glidende gennemsnit, <coughs> jamen den er altså tippet ned af igen, og for det danske marked er vi nu i 44% af aktierne, der kan holde sig sådan i det, man kalder en langsigtet optræd. Det er ikke specielt godt, og det gør, at der er flere og flere, der begynder at blive nervøse, og det kunne sagtens blive sådan en periode, hvor vi ligger og har rigtig mange af af aktierne, der ligger i, i det her dødvande, hvor vi siger, at der er måske mellem 20 og 45 procent, der konstant kan holde sig over det 120-dages glidende gennemsnit. Men det er altså sådan generelt et ganske surt marked. Der har vi i en overrække nu ligget heroppe, og alle var glade. Det kan sagtens være, at vi skal til i en overrække og ligge hernede. Ikke fordi det nødvendigvis vil medføre et komplet krak i hele markedet, men bare et meget, meget mere usikkert marked, og, og hvor det, kan man sige, nu ved jeg godt, at det kan være, at jeg fornærmer nogen, men de sidste to-tre år, der har det jo altså været svært at lade være med at tjene penge i det danske marked, eller i det hele taget i aktiemarkedet. Det, der kommer til at ske den næste stykke tid, er formentlig, at det bliver svært at tjene penge der vil være flere og flere af jer, der bliver frustreret og tænker, kan jeg vide, om det her med investering overhovedet var noget for mig, når I gang på gang kan se, at I får smæk hver eneste gang, I ryger på en aktie, der, der burde stige. Så det er bare lige for, det ikke for at være sådan en total pessimist, det er bare for at øh, gøde jorden lidt for, hvad nogle af jer kommer til formentlig at opleve. Hvis vi lige tager den, den øh, korte hos her, sådan så er den tippet nedad fra et højt punkt og det under vi eller fra et, i hvert fald mellemhøjt punkt og det underbygger meget godt øh, billedet fra FH indekset øh, der også viser et et tip nedad. Så der ligger vi altså i 46% af aktierne der der PT ligger over deres eget 50 dags glidende gennemsnit og det efterlader altså øh, igen øh, kan der sagtens komme nogle uger mere med fald. Øh, og det kan sagtens blive øh, forstærket af forskellige skattemæssige ting og, og andre spekulationsting herop mod nytår. <coughs> Hvis vi lige kigger på de andre markeder, så har vi Norge. Øh, Norge er jo fuldstændig uden tvivl hårdt, hårdt ramt af øh, olie. Altså det, som, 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 Helge Larsen, han, han jo fortæller sig så går i Millionærklubben og, og, på Pro Investor, jamen så, har, så er Norge, og har, det både er og har været et ganske spændende marked, men har også været et total Eldorado øh, og, og marked, hvor, hvor, hvor det var det vilde vesten nærmest at investere i. Og, øh, hvis I lige prøver at kigge en gang her, så snakkede jeg jo om på et tidspunkt, at vi havde den her omvendte tragtfunktion, det snakkede jeg om her tilbage i slutningen af november, og sagde at det ikke var umuligt, at vi faktisk skulle ned mod bunden hernede. På det tidspunkt synes jeg ikke at det var voldsomt tænkeligt, men men jeg sagde det, at det var en ifølge min erfaring absolut en en mulighed, at vi skulle det. Og indtil videre er vi i hvert fald mere end halvvejs dernede. Nu kommer der sådan et, et støtteområde hernede omkring 530, det vil sige at det er en 3% længere ned. Og, og brydes det, øh, jamen, så er der egentlig åbnet op for sluser ned mod de 490, det vil sige 10% mere af i det norske marked, der så vil have smidt 20% af sin værdi, bare lige fra den her top, hvis vi virkelig skal hernede af. Nu vil jeg lade være med at sidde og gætte på, hvor, hvor, langt henne i sådan et forløb det her det kan være. Fordi som regel så er det noget med, at når jeg sidder og gætter, og så siger jeg, at i løbet af de næste 3, 5, 7 uger, kunne vi godt begynde at bevæge os hernede af, så har jeg nogle gange set, at vi har været dernede på to dage. jeg er ikke specielt meget klogere end så mange andre på, på tidsrammer her. Jeg kan bare se, at det her det er absolut noget, der er en mulighed, at vi bevæger os ned af. Og hvis vi kigger på ugechartet her, Øh, jamen så er det ganske tydeligt vi har et støtteområde hernede vi går nok ved at være lav her i vores øh, i vores DMI Stochastics men vi skal huske at den indikator jo ikke er mere end at den indikerer altså det er jo ikke noget der fortæller os noget fuldstændig heldigt øh, som ikke kan laves om på nogen som helst måde og den her den kan sagtens ligge og køre hernede i, i en måned for eksempel og det vil, det vil den sagtens kunne gøre samtidig med at, at øh, det norske marked begynder at bevæge sig nedad her FH indekset. For Norge, hvis vi lige kigger på det, jamen, så er det tippet ned af, det er det ved at være. Det gjorde det lidt før det danske, men det er jo så primært på grund af, af olien. Øh, det gjorde vi her den nu skal vi lige se en gang. den 14. jælte, ja. Øh, og den sidste bund, hvis vi kigger på den, så var det den 10. i 10. Så det vil sige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Der vil sagtens kunne være både 3, 4, 5 ugers mere nedtur i det norske marked, og det vil sige øh, hen over nytår. Så lad os se hvad der sker der. Helt personligt vil jeg overhovedet ikke røre ved noget i Norge lige nu. Det er ganske enkelt for for springfarligt. Det er et minefelt. Det er et marked af lottosedler, som jeg ikke kan gennemskue. Så men men følg med på de forskellige både på på min Facebook og, og på aktieportefølje og på Pro Investor og og så videre, fordi der, der kommer altså masser af guldkorn, og der sidder nogle folk som som virkelig virkelig ved hvad de snakker om også med det norske marked. Hvis I hører millionærklubben, så spæs ører, når Helge Larsen han en gang imellem øh, fortæller om Norge og om laksesektor osv., fordi det er øh, øh, det er værd at, øh, at lytte til. Det er som regel guldkorn, der, der bliver spydet ud der. Godt nok, det var lige Norge her, og vi har på vores øh, hossindeks på Norge, der har vi igen den her meget faldende trend. Vi ligger øh, hernede omkring de, de 40 procent på, på det lange hosindeks, og vil sagtens kunne komme til at se en periode, hvor vi ligger og cykler rundt hernede. Norge på den korte er fuldstændig ligesom FH Index vendt, de understøtter hinanden glimrende, men der er stadigvæk rigeligt rum til, at den kan falde noget mere. Så umiddelbart Danmark og Norge ligger nogenlunde i samme båd, da jeg tror, altså vi er på vej længere nedad. Jeg tror ikke, at der er nogen, der sådan lige her op mod jul sidder og tænker, nu hugger vi bare til, øh, vi er sikre på, at vi vil vende her hen over nytår. Øh, jeg har en mistanke om, at det bliver et noget surt julemarked, øh, og det, det, må vi se, om det holder stik, men det er sådan ligesom det, jeg, jeg synes, der ligger i kortene. Det var Norge, så lad os kigge på Sverige. <coughs> Sverige er jo den, sådan, der i hvert fald indtil for nylig har klaret sig bedst sådan rent trendmæssigt, kan man sige, jeg har været inde på, at, at, at Sverige den kunne sagtens falde et stykke og stadigvæk bevare sin trend. Det vil sige, at vi har det her med, med faldet. Vi har en, en linje her, der siger, at hvis, hvis, hvad den, øh, hvis, hvis, det svenske indeks ikke falder længere ned end sin sidste top, jamen så har vi faktisk en rigtig god og sund øh, trend kørende stadigvæk. Det er så spændende, om det kommer til at ske, for jeg må godt nok lov for, at det er gået stærkt. Der har så altså været nogle dage nu her, hvor der virkelig er blevet skudt med skarp på det svenske marked. Og øh, kigger vi den lige på ugechartet, så er den altså først lige vendt nedad nu her. Og det ligger sådan lidt i korsen, at der kunne godt være nogle flere uger øh, med, med nedtur her i det svenske marked. Og så er vi altså ved at have brudt den her med de tidligere toppe, øh, og så er trenden lige pludselig ikke så stærk mere. Men øh, hvis man så lige kigger på Fibonacci. Øh, retracements her, som, som der er mange, der kigger på, jamen så er vi altså PT kun, hvis jeg lige kan ramme nogenlunde, så er vi ikke engang nået ned til den her berømte 23,6 procents linje, øh, der fortæller lidt omkring de her forskellige retracements-niveauer, altså hvor dybt ned øh, man kan sige at det, som Fibonacci-tallene fortæller, det er det antal point, der ligger herfra og hertil, hvor mange, af de pro hvor mange procent af de point bliver der givet køb på i de her fallbacks, de her, hvor, hvor, hvor vi bouncer tilbage. og lige nu er vi altså ikke engang nede ved de 23,6%, og normalt så er både 23,6% og 38,2% niveauerne egentlig nogle ganske acceptable niveauer at falde tilbage til, inden vi ligesom fortsætter vores optrend. Så man kan sige, at Sverige er ikke sådan på, på det plan fuldstændig ude i, i mosen endnu, og der er også temmelig langt ned til det 200-dages og 120-dages lignende gennemsnit. Nå øhm, se vi to den her, ja. Hvis vi kigger på FH-indekset for Sverige så er den lige vendt nedad. af, øh, ligesom i Danmark, så er der altså ved at være rigtig langt tilbage, eller ned til, øh, det er kun en, en 8 uger siden, vi har været ved, ved, ved sidste bund, og det vil sige, at der vil sagtens skulle være både 4, 5 og 6 ugers nedtur endnu. Så min generelle holdning er, at vi skal nok i hvert fald ind i det nye år, inden vi sådan for alvor begynder at se noget, noget positivt. Det samme kan vi se her. Sverige har været faldet langt ned, men har ikke helt kan man sige, defineret det her klare negative område ned under de 50 procent, Øhm, nu tipper den altså ned fra et lidt lavt niveau i, i forhold til tidligere, men endnu er Sverige ikke sådan fuldstændig øh, solgt, som man kan sige. Norge er, og Danmark heller ikke er, men, men Danmark ligger sådan et eller andet sted mellem Norge og Sverige på det her område. Øh, der er Sverige er den, der har holdt øh, bedst stand indtil videre. Men igen. Deres øh, korte FHE eller undskyld, deres korte hosindeks er også tippet nedad af øh, fra det her niveau, og i hvert fald i forhold til de sidste gange, så kunne det godt antyde, at der var et pænt stykke ned endnu. Så må det ikke, vi ser nogle fald nu her i den kommende uge. Det tænker jeg, vi gør. Godt, det amerikanske marked, bare lige taget hurtigt ved S&P 500, eller øh, hvad hedder det, ETF'en her øh, på øh, SPY, der kan vi se, at den er altså brudt ned under den seneste top, her. Hvis vi lige kigger på Fibonacci-tallene her også, så kan vi altså se, at den er brudt ned under den der 23,6 og ned under sidste top. Og så kan man sige, at den næste sådan oplagte punkt, hvis hvis man hælder til de her teorier, jamen så vil det være de her 38,2, som også passer med det 120-dages glidende gennemsnit. Lad os prøve at se, hvad der sker her. men man kan sige, at vi ligger og flytter lige med de der 2.000, som er, er det der, den der berømte zone i, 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 i S&P 500. Øh, og hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg, den, jeg tror ikke, at den holder. Øh, det har jeg svært ved at se. Så skal der ske et eller andet meget markant øh, positivt nu her. Det kan være, at der pludselig begynder at stige, kommer stigning i olien eller et eller andet. Det vil kunne gøre rigtig meget ved markedet. Fordi lige nu, der sidder markedet og leder efter kan man sige undskyldninger for at sælge, eller, eller man prøver at lede desperat efter et eller andet meget, meget, meget positivt signal, som, som i hvert fald kunne gøre, at man ikke skulle sælge fuldstændig ud. Og hvis ikke det kommer, så tror jeg stille og roligt, folk lige de tager deres øh, nytårsbonusser og, og, og sælger ud nu her. Øh, ugeplan. Der kan vi se den igen nu her. Den falder massivt ned, og øh, vores i stokastik er altså ikke i bund endnu, så den kunne også godt antyde lidt mere nedtur. fh indekset fortæller ikke noget nyt i forhold til de andre markeder, vi er faldet godt ned, vi er rent faktisk råd i minus nu her i FH-indekset, og den seneste bund var tilbage her, den 10. i 10. fuldstændig ligesom i, i både i hvert fald Danmark og Sverige, mener det var, og det vil sige, der er i teorien rigelige uger at give af endnu, i hvert fald en 2-3-4 uger skulle vi sagtens kunne se med nedture her. HOS-indekset for øh, USA, hvis vi lige tager den, der ligger altså ganske positivt endnu på den lange, den, er, den har stadigvæk det her meget veletableret positivt område op over 50, og den korte af dem øh, er, er tippet ned øh, og igen viser, at på den korte bane er der rigelig af mulighed for, øh, for nedture. Det her det gør også, at øh, jeg får det første, som jeg nævnte før, holder fingrene fra. Det norske marked. Nu har jeg så solgt helt ud i min nordiske portefølje, så jeg er helt i kontant. Jeg er ikke helt i kontant i på, på min amerikanske portefølje, som er mit, min, min primære portefølje. Og det er fordi, at jeg der ligger i nogle optionsinvesteringer, hvor jeg har en en, kan man sige, en forsikringsbund. Jeg har købt mig til forsikring for længe siden i nogle putoptioner, som jeg har købt. Sådan, at hvis alt krakkede fuldstændigt, så... Øhm, så var jeg sikret, så vidste jeg til hver en tid hvad, hvad, min, hvad mit maksimale tab kunne være, og der har jeg i den periode hvor det hele er gået opad, stille og roligt solgt øh, det man kalder call optioner oven over prisen, og har egentlig stille og roligt kunne betale hele min put forsikringspræmie på det. Jeg ved, hvis nogen af jer synes, det lyder fuldstændig kinesisk, så enten glem det, eller prøv at kigge på min YouTube-kanal. Der for ikke ret lang tid siden lavede jeg den første optionsvideo, hvor jeg fortæller lidt omkring det helt basale omkring optioner, og hvordan man kan bruge dem både til at generere indkomster til at og, og bruge dem som forsikring. Og i det her tilfælde har jeg brugt dem meget som, som forsikring, og en lille smule til at generere indtægt med. Og øh, det gør, at jeg egentlig har sådan øh, nogenlunde sikret mig, at jeg ikke kan tage penge på det amerikanske marked. Og skulle der så komme en kæmpe optur inden for de næste 3-4-5 måneder, jamen, så kan jeg tage den med gratis. Og ellers sidder jeg bare og er sikret et, et nogenlunde rundt 0 øh, på det amerikanske marked. Så det er en rigtig, rigtig lækker situation at være i. Så jeg er i kontant på det nordiske marked. Jeg er øh, ikke helt i kontent på, på, øh, på det amerikanske marked. Og så sidder jeg ellers, som nogle af jer har kunne følge på min, øh, på min Facebook, så sidder jeg og daytrader lidt. Jeg hjælp af nogle CFD'er og også nogle, nogle, nogle futures på min, øh, på min amerikanske brokerportal der. Og øh, det har været nogle rigtig, rigtig skægge uger nu her. Noget af det, som daytrader hader, det er de her meget, meget stille sideværdsmarkeder, der ikke bevæger sig ud af stedet. Man sidder og, og bliver utålmodig og begynder at tage nogle handler og bilde sig selv ind. Man kan se nogle trends, der ikke er der. Og så sidder man og taber penge og bliver whipsort øh, på, på de her sideværdsmarkeder og der kan man bare sige, at de sidste par uger nu her, hvor tingene de er flået op og ned, jamen der er det bare at vente på, at der er en klar trend, der etablerer sig, hop på den, og så er der altså nogle ganske, ganske fornuftige penge at tjene på det marked. Men til dem er der sådan en relativ ny investering, lad være med at hoppe på, det marked, det vil jeg ikke anbefale jer. Det er både psykisk kort, det er tidskrævende. Det kan være meget lukrativt, men, men, I skal også huske på, at når man daytrader, så går tingene hurtigere. Og kan man ikke skabe overskud på sine investeringer på dag-til-dag -dag basis, sådan og ugebasis og månedsbasis, så lad være med at gå i gang med daytrading, fordi så kommer I bare til at tabe endnu flere penge, og I kommer til at tabe dem endnu hurtigere. Så vær sikre, rimelig sikker på jeres øh, analysebasis, øh, øh, og at I kan klare jer nogenlunde på, på, på sådan en dags, uge og månedschart, så kan I begynde at gå lidt ned og, og, og tage nogle hurtigere charts øh, i brug senere. Det er bare lige min erfaring. Godt, jeg har lige et par enkelte øh, aktier, som, som, jeg vil, som jeg vil tage som, kan man sige, som mulige købskandidater. Jeg vil så sige, at den første her LTEC er faktisk ikke engang en mulig købskandidat, fordi jeg er ikke interesseret i aktien. Men jeg vil godt lige have den med for at vise lidt om, hvad det er, jeg kunne kigge efter. Øh, nu i det hele taget, så vil jeg formentlig ikke komme til at købe aktier ind her den nærmeste tid, netop med mit udsyn på markedet. Men det er bare lige for at vise jer, hvad det er, jeg egentlig kigger efter i mine, i mine setups. For her har vi en aktie, som. Og det skal lige sige at en af grundene til, at jeg ikke er interesseret i den her, det er, at den er meget, meget øh, lavlikvid. Altså der bliver ikke handlet ret meget. Der bliver handlede, Nogle dage bliver der handlet øh, 20.000 eller 10.000 eller 30.000 aktier af en tiger. Og det er simpelthen ikke nok. Øh, og, og det gør også, at sådan, de tekniske analysesignaler, de er svære at stole på. Men derfor kan vi godt lige prøve at vise rent visuelt, hvad det er, jeg kigger efter. Fordi noget af det, jeg kigger efter... Nu kan vi lige prøve at tilføre en Bollinger-kanal også, for den, den kan jeg jo lidt godt lide at lege med. Øhm, og det, det vi kan se her, det er, at øhm, vi har en aktie, som har bevæget sig her. Den har lavet nogenlunde lille øh, bunde her. Så er den kommet op og lavet en, en ny højere top. Kommet her og har nu altså fået antydning af en ny højere bund. Så kan man sige, at jeg er ikke helt tilfreds med den endnu, fordi Bollinger-kanalen, den peger sådan lidt nedad og den vil jeg godt have lidt mere positiv, eller det vi ser herhenne for eksempel. Men den her aktie var en, som hvis den havde den rigtige omsætning, så kunne jeg godt øh, holde lidt øje med den, fordi at vi har vores money flow indikator, der er helt i bund hernede, der begynder at antyde et spark opad. Normalt som money flow under 50 er ikke positiv, det er negativt, men når den kommer helt herned, og vi samtidig har en, en DMI stokastiks indikator, altså en, en, øh, hvis, hvis I ikke lige har den i jeres software, så bare gå efter en stokastisk indikator, Øhm, når de er helt i bund og, og, og begynder at pege opad samtidig med at vi får øh, sådan en, en aktie her som lader til at have fundet en bund i sådan et, et område her jamen så er det noget jeg godt øh, kunne kigge efter men der vil være flere ting jeg sådan lige vil synes der skulle falde på plads først for eksempel at det her godt kunne hvad skal man sige, det er sådan en, en nedadgående kanal, den her, og, og, det ligner sådan lidt et forlænget flag, som man kalder det, altså et flag, men jeg vil godt se et ret kraftigt brud op igennem den her, sådan at jeg kunne få indik indikatorerne med mig op, så kunne det her være et ganske positivt setup. Som sagt, så vil jeg ikke gå ind i aktierne, jeg vil heller ikke anbefale jer den. Og det er både fordi den er så illikvid, og fordi vi er i et marked, der peger nedad. Men det er bare lige for at sige øh, sådan rent øh, teoretisk, hvad er det jeg kigger efter, når jeg sidder og kigger. Vi har DFDS her, øh, som også kunne være en mulighed. Den er en klar, flot optrend. Den har lavet sådan, et sådan som et, et flag egentlig skal se ud. Det er sådan nogle, nogle relativt få dage her inden for nogle uges tid. Vi har en volumenindikator, som nærmest ikke er gået under 50, den er lige dernede, men så er den tippet opad igen, og så har vi fået en DMI Stochastic, Stochastics, der nu er kommet meget langt ned, og som sagt, den skulle lave et spring opad. Hvis den her den går op og, og bryder den her nedadgående lille flag-formation her, jamen, så var det noget, jeg sagtens kunne kigge på som, som værende en, en kandidat. Igen, lige pt. vil jeg være meget påpasselig på grund af markedet, men igen, det her det er sådan et, et rigtig lækkert setup. Øh, og så kan man sige, at det, det, er meget lav risiko, fordi hvis den laver bruddet op her, jamen, så kan det være, at vi kommer ind i den i 570, altså et par procent herfra. Og så kan man bestemme sig for, at hvis den her opadgående trendkanal den bliver brudt, jamen, så er jeg ude igen. Og det vil sige, at det, det, kan være, at man sætter sig 550 som værende det niveau, man går ud. Så 5,75 ind, 550 ud, det er så altså kun lige omkring 4-5% man, man har i nedtur, før man siger, jamen nu er mit setup sådan set ikke øh, til stede længere. Øh, jeg havde regnet med, at vi skulle videre opad her, og så kan man tage sin, sit, øh, sit tab lynhurtigt. Og vil man ind i sådan nogle handler her, jamen så er det de her meget, meget tætte stop loss, jeg vil anbefale i de markeder, øh, som vi er i lige nu. Lad os se en gang, der var en enkelt mere, som var, som var Bavarian den er der flere af, jer, der har spurgt til. Der kan man sige, at volumen begynder, indikatoren her begynder at, tegne nogenlunde positiv. vi har også en, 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 indikator hernede i DMI Stochastics, der godt kunne begynde at antyde, at vi snart kunne få noget optur. Vi har det her låg, der ligger ovenpå på, fra den tidligere top her. Det vil jeg godt se brudt. Allerhelst i den her type marked, som vi har nu, vil jeg godt se et brud et fallback, og så tager vi simpelthen den her second entry, som man kalder den, altså det her det er den potentielle first entry, øh, hvor man siger, så snart bruddet sker, jamen, jamen så hopper jeg på, for hvad nu hvis den løber fra mig. men i den her type marked er jeg altså ikke så bange for, at tingene løber fra mig. der er jeg måske mere tilbøjelig til at sige, jamen lad os lige se om den så kommer hernede og finder noget støtte, øh, fordi ellers så kan det bare være sådan et, et falsk breakout, og så ryger den bare videre nedad, så jeg vil godt lige se den finde noget støtte her, viser det indikatorerne, de stadigvæk peger opad, øh, og så se noget candles og noget volumen, noget krudt i, jamen så øh, så er det et setup man absolut kunne kigge på, så Bavarian vil jeg, hvad skal man sige, hvis jeg skulle ind i noget og hvis markedet ikke var fuldstændig styrt blød, jamen så kunne det være en, en kandidat som, som man kunne tage og kigge en smule på men øh, det var alt som jeg har taget med den her gang nu er vi tilbage i 20 cap og øh, jeg tror ikke nogen af jer er specielt meget i tvivl om min holdning til markedet, jeg er ret sikker på at vi skal nedad så er spørgsmålet, kommer vi det? det er jo ikke altid at markedet gør præcis det, som jeg synes det bør gøre. Det er jo nogle gange, at markedet det vender rundt, og så kommer der en eller anden nyhed i olie og pludselig er alle glade og sikre. Og vi skal stadigvæk huske på den her øh, lille i detalje, at øh, renten, som folk kan få, ved at placere deres penge andre steder, den er nul. Og det betyder, at øh, uanset hvor desperate folk er for at komme væk fra aktiemarkedet, så er der ikke noget som helst, der kan trække dem væk. De kan simpelthen ikke gå hjem til deres bestyrelser i investeringsforeningerne med god samvittighed og sige, kære venner, nu har vi fundet en ny investeringsfront. Øh, vi, vi, vi har sat vores penge i banken til 0%, og det er det, vi satser på. Fordi øh, så vil der sidde nogle folk og tænke, jamen, jamen hvad har de gang i? Det er ikke engang nok til at, at retfærdiggøre, altså vi bliver et op af inflationen, så de penge forsvinder ikke fra aktiemarkedet at renten begynder at stige. Og det gør den selvfølgelig på et eller andet tidspunkt, og, og i teorien er den faktisk også øh, begyndt på det lidt indirekte rundt omkring ved hjælp af, at, at obligationspriserne de er faldet rundt omkring. Men, men helt officielt er, er renten stadigvæk meget, meget tæt på 0, og en gang i løbet af næste år vil renten begynde at, at stige. Øhm, og det vil markedet begynde at tage forskud på på et eller andet tidspunkt, og så vil pengene begynde at, øh, at svømme væk. De, de vil forsvinde, og hvis renten den sådan, stiger mere, end folk har regnet med, og hvis markedet samtidig er lidt mere surt, og, og, og folk er lidt mere nervøse for, at vi skal til at have et bæremarked, så er sådan en rentestigning, der vil vi kunne se en massiv styrtblødning når folk pludselig finder ud af, at der er trængsel ved udgangen, der er i det teateret, øh, folk presser på, så er der altså, så er der altså smæk forskilling nede ved, ned ved udgangen, så kan dørvogteren ikke holde folk tilbage, og så vil vi kunne se nogle, øh, nogle, ret massive fald. Men det er ikke noget, der sådan kommer lige om hjørnet, i hvert fald, men øh, jeg tror ikke, I er så specielt meget i tvivl om, at jeg er generelt ganske negativt på, på markedet lige nu, og øh, Ja, yeah, jeg sidder og hygger mig med min day trades, jeg har min optionshandler, så generelt så sover jeg ufattelig godt om natten, for jeg er ikke eksponeret øh, for, for store fald i markedet. Men øh, det var alt for nu. Ha' en god investeringsløst, og pas rigtig godt på jeres penge derude. Øh, til dem af jer, som ikke øh, hører mere til mig herinde i jul, så må I have en, en rigtig god jul, og... Øh, jeg har skrevet meget om det både på, på, på Facebook og snakket om det i videoerne, men der kommer til at ske rigtig, rigtig mange ting i Market Time og lader det til allerede nu. Øh, I 2015, der bliver en masse undervisning, der bliver nogle forløb, hvor vi hvor vi øh, kører en 6-8-10 måneder, det er ikke helt bestemt endnu, men hvor vi kører en række aftener, både med undervisning, hvor I får mulighed for at få noget sparring, hvor I, øh, hvor I får mulighed for at danne nogle, nogle -grupper, og fordi man kommer altså nemt til at sidde rigtig, rigtig alene med sin aktie derhjemme foran computeren og, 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 og bilde sig selv alt muligt ind. Og øh, der har jeg fået rigtig god feedback fra rigtig mange, der siger, at det kunne være fedt med sådan nogle forløb, og der regner jeg med, at vi kører et forløb både øh, i Jylland og øh, på Sjælland. Hvis der er marked for det, så gør vi det også på Fyn. Derudover kommer der til at ske en masse, der kommer formentlig til at være noget daytrade øh, undervisning, og øh, vi arbejder kraftigt på at lave et decideret forum for nogle, for øh, lidt hurtigere eh, trader, altså daytrade, de helt korte swing trades osv., der bliver formentlig nogle, nogle flere tilbud også til dem, der kunne tænke sig at lære noget om det i det nye år. Så øh, som sagt, det var alt for nu. Jeg vil ikke opholde jer længere. Sov godt derude og pas godt på jer selv og jeres penge. Hej hej!